mener yde publikum rigtig hjertelig velkommen her til vores friluftsskuespil her i den skønne natur her på Vålgården. Og vi er glade ved at se, at der er kommet så stort et publikum her i aften, både fra nær og fjern. Hjertelig velkommen alle sammen, og jeg håber, at publikum får en god og fornøjelig aften sammen, når vi nu om et øjeblik opfører en lystspil, der hedder Sørensen og Rasmussen. Og bagefter forestillingen, der er det tilladt at gå en tur rundt i parken og ned i haven. Dem, der har lyst til at nyde naturen der. Og for det, der vil jeg gerne have lov at sige, Formantos, mange tak, fordi du også i år har lukket din have op, til vi må spille vores friluftsspil her. Og jeg skal også lyde en tak til bestyrer Nielsen for hans imødekommenhed og lige sådan til kalen her på gården. Tak for det. Skal vi lige give dem en ordentlig hånd? Tak. Og så stykket er der jo en resumé i programmet over, og det er jo om den gang, som blev kaldt vores folkekære konge Frederik den 7. og hans højelskede grevinde Danner, som han blev gift med og var borgerlig. Det var den første konge, der giftede sig borgerlig. Og de havde jo mange rejser og var på vej herned igennem Jylland og gør ophold på herregården Stenskov. Og vi har kulisserne her bagved. Det er altså havestuen til Stenskov. Og så har vi jo som sædvanligt vores musiktribune derovre, der består af Ellen Christiansen på klaver, Asbjørn Abrahamsen og Svending Grøn Sørensen på harmonika. Og hermed ønsker jeg publikum rigtig god fornøjelse. Tak. Jeg ved godt, det er forkert af mig, men jeg har ingen held ude i skoven, forstår du. Og det ærger mig. I grunden ærger det mig også, at vi gik glip af Jørgens kongemiddag i går. Man har så lidt at more sig med herovre. Og så gav jeg nok at se hende engang. Man hører jo så meget om hende. Nu skal du holde op, Parsberg. Du ved jo dog så udmærket godt, at jeg hellere vil dø, end at være i selskab med denne foragtelige Rasmusine. Jeg forlanger, at du i det mindste respekterer mine følelser. Min balsam bøsse. Det ved du godt, du altid kan regne med. Desuden vil jeg så nødigt se dig opgive ånden, især når årsagen er så ringe. Du vil ikke med, og følgelig blev din elskede husbond pænt hjemme. Ganske vist udsatte han sig for kongens vrede og unøje, hvilket kan være farligt for en kammerjunker og forhenværende gardeofficer. Men, à la bonheur, hvad gør en mand ikke for sit hjertes legitime udgårdende? I dag drager majestaten nordpå. Vi snakker ikke mere om hende. Jo, men det harmer mig, at du ikke har så meget anstændighedsfølelse, at du forstår min dybe særlige harme over. Pastor Jespersen... Forskån mig for Pastor Jespersen. Desuden var det selveste ham, der holdt talen ved æresporten i går. Kan han sluge grevinden, så burde du også kunne. Men nok herom. Det er vel overstået. Lad os glæde os over det. Jeg har en overraskelse til herskabet. Det har været rigeligt bud fra kammerjunkerens bror på Esborg. Til ordre til at melde kammerjunkeren, at kongen og grevinden i sidste øjeblik har besluttet at køre herover til Stenskov. For at se på vores kæmpe høj. Var der ikke brev med? Nej, det var så en stalddreng, de kom ved bud. Ja, de kongelige kan være her ved frokosttid. Ja, det hele gik i sådan hui og hast. Er du levende endnu, Lene? Ah,
du kan spøge med det. Jeg vil ikke være her. Jeg hverken kan eller vil tage imod hende. Åh, lille Sørensen, gå lige lidt. Der er noget, jeg må tale med kammerjunkeren om. Som kammerjunkeren befaler. Altså, min balsambøsse. Skæbnen melder sig med sin hårde uundgåelighed. Du må tage prøvelsen som en mand. Aldrig. Aldrig i livet. Nå, altså, så må vi tage emnet igen. Hun ærer dig vel ikke, damen? Dame, siger du? Du har altid været uden dybere og særlige principper. Jo, det kan det ikke nytte, at du vil nægte det. Men i mit hus er en dame en dame, og en nok sagt en nok sagt. Selvom hun så er kongens nok sagt. Ej, jeg må gøre dig opmærksom på, at denne dame, som du betegner med et så dunkelt udtryk, er ægtevig til hans majestæt. Kongen har ikke altid været gift med hende. Ubestridelig sandhed, men alt skal have en begyndelse. Og jeg har da for den sags skyld heller ikke altid været gift med dig. Dine tarvelige mandfolkets vedtydighed kan du holde for dig selv. Desuden er han konge, og hun er født Rasmussen. Synes du virkelig, det er passende? Mon ikke det er revnende ligegyldigt, om det passer dig og mig. Når det nu vitterligt passer hans majestæt over alt måde. Når hans majestæt gør mit ringehus den ære. Kort sagt, min balsambøsse. Der er ingen vej udenom. Du bilder dig vel ikke ind, at det er dig, hans majestæt vil vise en ære? Nej, min fine ven. Han er tosset efter oldsager og kæmpehøje. Og nu har din bror fortalt om vores stendynge derude. Og papas samling af fjolle af flintesten. Ser du, det er hele ulykken. Rasmussen i alle former og stadier. Du har hørt, at jeg har sagt, at jeg hellere vil dø, end at se det kvindemenneske inden for mine døre. Ja, og jeg håber i hjertet, at du vil ændre denne beslutning. For jeg vil så forbistret nødigt miste dig. Men vores udbudne gæster, dem kommer vi ikke udenom. Kan jeg ikke blive syg? Jo, det kan vi jo alle sammen. Men jeg vil så nødigt have, at du går hen og bliver syg. Desuden. Som undskyldning. Og som undskyldning. Hvad er den for tyk? Det kan du godt selv se. Søste lille mand, du må hjælpe mig. Jeg kan ikke tage imod dette menneske. Og der er det endelig ikke mig, men hvor dumme oldsager hun vil se. Kan du? Vær nu søg. Kan du finde på en anstændig undskyldning? Godt. Jeg kan ingen se. For mig er min konges ord lov. Søde elskede alene. Der er ikke nogen vej udenom. Nu har jeg det. Jeg har det. Ja, hold fast på det og lad mig få det. Jo, vi er enige om, at det ikke er mig, de vil se, men vores oldsager. Det hele betyder kun en frokost og et par timer. Godt, Sørensen er på min alder. Ja, hun er 2 år yngre. Afbryd mig ikke. Hun er meget pæn at se på og temmelig dannet. Jeg mener, hun den anden kan vist ikke stikke hende i det kapitel. Altså, Sørensen overtager min rolle her i huset, så længe de er her. Er du blevet splidt og gal, Lene? Og hvad vil du så tage dig for? Jeg vil give gæsterollen som husjomfru. Kan du ikke se, hvor storartet ideen er? Jo, det vil sige, at den lider jo betydeligt, når vi gør os klar, at de kongelige skal have frokost og sådan. Lene, jeg vil ikke såre dig, men det er sådan rent huslige. Lad du mig om det. For himlens skyld, Lene. Det kan da ikke være dit alvor. Pas du dit vigtige pære, og lad Sørensen og mig om resten. Mm. Ja, det trøster mig, du siger Sørensen og mig. Nu går jeg ned i svinestallen og appellerer til sol nummer 16's loyalitetsfølelse. Det ville være svir, om vi kunne modtage hans majestæt med 14 nyfødte pattegrise. Det ville sprede hele spædhedens uskyldsrene skær over jeres farse og skabe mig en glæde, der ville vare ud over det kongelige besøg. Se til Sørensen, hun ser herud med det samme. Det var vel overstået. Ja, og du kan tro, det mener grisesolen også. Det er snået, vi vil tale med mig. Ja, og jeg må først sige hende, at det drejer sig om noget højst usædvanligt. Men jeg går ud fra, at hun som et godt syne vil bestræbe sig på at gøre alt, hvad der kan hjælpe og støtte hendes herskab. Har det snået noget imod at springe den slags over? Jeg har en gryde over nede i køkkenet, så er vi stedet snået. Ja, skete det forfærdelige, at kongen kom herover ved frokosttid. Ja, det var jo mig selv, det bragte det snået bud. Jo, men hun er med. Det er forfærdeligt.
forfærdelige kvinde. Også det sagde jeg selv. I vil tro jeg, at det er jo tale om kongens kone. Her hende må vi jo da alle respektere, for det hun er. Kongens kone plejer at være dronning. Nå, det ved hun måske ikke. Men for os, jeg mener den kreds, min mand og jeg hører til, kan en kvinde, der er født Rasmussen, ikke gøre forskning på at betragte som kongens legitime kone. Ja, det må de have snået selv om. For det er vel ikke meningen, at vi andre skal se ned på hende, fordi hun er født Rasmussen. Mig vil det i hvert fald falde noget svært, eftersom jeg selv er en Sørensen. Det kan jeg godt se, Sørensen. Jeg respekterer alle i den stand og stilling, hvor herre har sat dem i. Men ikke alene som dame af stand, men slet og ret som kvinde, oprører sig over last og skam og usagelighed. Og denne Rasmussine er kort sagt, når jeg er et fruensimmer. Det kan Sørensen læse overalt på tryk. Jeg stoler ikke rigtigt på maren i køkkenet. Jeg er bange for, at de koger over. Så hvis de har snået ikke netop på ordre til mig. Jeg vil ikke just kalde det ordre. Det er en anmodning, og den er lidt underlig. Men jeg vil hellere dø, end at se det kvindemenneske inde på mine døre. Jeg er så galt. Ja, jeg kan ikke få mig til det. Og derfor beder jeg hende Sørensen om at hjælpe mig i denne fortvivlede situation. Jamen, det vil jeg da så inderlig gerne. Jeg vil gøre alt for deres nåde. Ja, det lyder underligt, men i de timer, det kvindemenneske er her i huset, forsvinder jeg ned i køkkenet, og Sørensen må optræde som om hun er mig. Nej, nu har jeg aldrig hørt så galt. Mener deres nåde virkelig, at jeg, sådan som jeg er, skulle optræde som fin dame og kammerjunkerinde? Nej, det går aldrig. Det vil straks blive opdaget. Det har jeg ikke nøje overvejet. Hun er på min alder. Hun har den dannelse, som hun efter sin forældres stilling som brave proprietærfolk kan have. Grevinden, som de kalder hende, er ganske uddannet og slet ikke vant til de højere kredse. Hun slet ikke opdager noget. Sørensen får en af mine pæne nye toiletter på. Hun passer jo klæder med mig. Der er ingen af dem, der kender mig, så det hele er som fod i hose. Kære lille Sørensen, de må ikke sige nej. Det ville volde min død. Ja, det kunne jeg aldrig bringe over mit hjerte. Men hvem skal så være mig? Det skal jeg. Det er også i køkkenet. Selvfølgelig også i køkkenet. Jamen har de også noget at tænke på? Her marne, lille fæ. Det er nemt, vi kan klare en daglig middag på egen hånd. Indsige et måltid for vor konge. Maden må vi selvfølgelig have lavet, inden de kommer. Men når jeg nu skal være deres nåde, og deres nåde skal være mig, så må deres nåde altså sige deres nåde til mig, og jeg hun til deres nåde. Ja, det er da ikke så svært. Nej, det er måske ikke så svært for deres nåde at sige deres nåde til mig. Men det vil knibe gevaldigt for mig at sige hun til deres nåde. Så siger vi bare det. Ja, men hvad jeg nu gør, hvad deres nåde beder mig om, selvom jeg synes, det er skrubfjollet og urimeligt. Undskyld mig, men det synes jeg nu engang. Var så ikke muligt, at jeg på fremtiden slap for at sige deres nåde til deres nåde, og deres nåde så ikke sagde hun til mig, men at vi begge to sagde de til hinanden. Det vil jeg tænke over. Ja, man skal altid tænke over tingene. Men så må jeg jo også tænke over det andet. Jamen, det er der slet ikke tid til, Sørensen. Vi har det om et par timer. Skulle vi så ikke begge to lade helt være med at tænke? Jo, det er måske det bedste. Her har de min hånd. De kan trygt stole på mig. Det hele skal gå som en sviske. Ja, nu må vi sætte kammerjunkeren ind i det hele. Ja, han ved ikke noget endnu. Det er rigtigt. Nils må vide besked. Jeg kunne da heller ikke tro, det var hans idé. Siger hun? De? Nils og min mand? Det gør jeg ikke engang selv. Han hører på Osberg også for mig. Ja, guderne skal vide. Det har vi grint af tit og mange gange. og forladelse. Men når den komedie skal gå, så må jeg spille naturligt. Skal jeg spille kammerjunkerens kone naturligt, her så må jeg føle det. Heldes går det hele i skud og mudder for mig. Og vi bliver straks opdaget. Og når jeg skal føle, så må jeg kalde ham Nils. Her er et lille kys i ny og næ. Det må der også i tid. Her, vi kender jo alle sammen kammerjunkeren. Ja. Det må jeg tænke over. Ja, for mig gerne. Mig er det alt sammen uden forskel. Jeg troede bare ikke, der var tid til at tænke. Det jeg har over ned i køkkenet, er lige til at smide vasken. Her mad skal kongen vil have, og hun med. I hvert fald, hvis jeg skal forestille konen i huset.
Ja, der er vel ikke andet at gøre. Men jeg vil selv instruere min mand. De må ikke tale med det, før jeg har talt med ham. Bevares, de har øvelse i at tale. Og han, altså Nils, har en mageløs evne til at høre efter. Nå, nu ligger jeg. Nej. Du må da have talt om manden. Jamen, det troede jeg da som sædvanligt. Det er snart ville lade mig ordne. Jo, men nu skal jeg jo være Sørensen. Og så må vi et ordentligt besked. Hvis uden det er jo kongen, vi skal have til frokost. Derfor må vi lave noget ud over det sædvanlige. Det er snål. Havde måske tænkt på selv at lave maden. Ja, for så er jeg sikker på, at det bliver noget ud over det sædvanlige. Nej, det må blive hende, som skal lave maden. Men jeg har dog mere erfaring for, hvad man kan byde en konge i et herskabshus. Jeg må skrive en menu. Menu? Hvad er det for noget? Det er et fransk ord, der betyder kort, hvor man skriver retterne på fransk. Ja vel, men i så fald må de også noget fortælle mig, hvad retterne hedder på jysk. Det er jo mig, som skal lave dem. Selvfølgelig. Derfor må vi også blive enige om, hvad vi skal servere for hans majestæt. Ja, det må vi vel. Det er hvad med deres noget, der foreslår, at vi fodrer majestæten med. Jeg kunne tænke mig selv de motorne garni. Ja, det kan deres noget sagtens tænke dem. Men da jeg ikke aner, hvad det er, kan det falde mig voldeligt svært at udføre deres nådes tanker. Selv de motorne betyder lammeryg, og garniture betyder alle slags grøntsager og ongeør på ryggen af lammet. Ja, når bare man ved det. Med garnitionen har det ingen nød. Vi har alle årstidens grøntsager i vores køkkenhave. Lamp har vi da også. Ja, det har vi. Men vil deres noget sige mig, hvordan vi skal få slagtet dit lam og få det stegt på knap 2 timer? De er da ellers så rap på hænderne. Jo, men det går vel ikke hurtigere, fordi man serverer det skrevet op på fransk. Nej, måske har hun ret. Selv de mouton må vi altså opgive. Det er ellers sådan en nobel ret. Vi må vist nøjes med kyllinger. Dem har vi da nok af i hønsegården. Jo, men ulykken er, at vi har dem i hønsegården, og ikke i køkkenet. Det går heller ikke på den korte tid. Nej, det ved hun vel bedst. Men en varm ret eller to må vi nødvendigvis have. Hvad har vi i spisekammeret? Ja, vi skulle jo have frikadeller til middag, som sædvanligt. Men så kunne vi jo lægge garnitionen uden om frikadellerne. Det kan slet ikke gå. Man kan ikke byde hans majestæt på frikadeller. Det må være noget anderledes fint. Hummer alla indiens er en fyrstelig ret. Ja, jeg vil gerne tro på deres nådes ord. Men vi har hverken hummer eller indianere i vores spisekammer. Jamen i himlens navn, hvad har vi så? Ja, når jeg skal være helt ærlig, så har vi kun vores saltmadstønder til. Det er fortalt. Har vi da ikke laks eller oksetunge? Ikke så meget, som der kan ligge bag på min hånd. Men hør nu her. Da det jo ikke er os, der har bedt kongen og grevinden om at se ind til vort. Må de, hvor høje herskaber de er. Tag til takke med, hvad huset formår. Må jeg derfor foreslå, at jeg stikker hovedet i saltmadstønden og ser, hvad jeg kan få ud af. Om sommeren, når jeg her bliver fuldt op om grøntsager, så kan man altid finde noget på noget at stille på bordet. Ja, om deres nåde kan oversætte det til fransk eller ej, er måske ikke så væsentligt. Alle stunder dog skal spises på dansk. Og vores jordbær er de bedste i hele amten. Og flyet skal de få på, så tykker de kan danse polkebåd. Det er moderne med råkost, både til middag og frokost. Er det, man gerne må få, når bare man æder det rå. Rå kartofler med skræl på, hasselnødder med skal på. Hvis man vil være til frost, så skal man spise et glas. Men jeg er lige glad, når bare jeg må leve min egen eksemel. Det passer for min mave, jeg får min hum og blod. Jeg mener nu, at hvor der er hjertet rum, må jeg gøre opmærksom på, at for det fruentimer er der aldeles ikke hjertet rum. Ikke hos mig der. Ja, sikkert hen. Det er så mig, det skal jeg give hvert inde. Og jeg skal fiske alt den hjertelighed frem, der kan ligge en god dansk saltmadstønde. Og Nils, min mand altså, skal nok sørge for, at tørsten bliver slukket. Nå,
styrer hun sin mund derhæl. Far, den ene er virkelig mere end forfærdelig. Med lidt god vilje, så går jeg nok alt sammen. Nå, nu må det straks være her, Lene. Er du klar over programmet? Det er dig, der har arrangeret komedien, og du har pinedø også ansvaret. Jeg er færdig at gå i jorden. Kommer jeg over den historie, er der ikke meget i verden, der kan gøre mig noget. Sørensen er indforstået. Hun laver mig, når optræder som mig. Det hele ordner sig, skal du se. I sit køkken er hun et jern. En knæbbel frokost med alt, hvad sæsonen byder på. Jeg har været nede i kælderen efter et par flasker Sambertown de Mosel af din papas berømte. Og den port, vi fik af Lord... hvad var det nu, han hed? Man må lige frem smække med tungen på forhånd. Ja, du kan sagtens. Jeg må sidde nede i køkkenet, mens Sture Sørensen gasser jer. Tjæl mig nu i, Parsberg, ikke at være alt for kærlig. Du skulle have været præst, min balsambøsse. Skal hun nu også udnævnes til balsambøsse? Lad være med det. Når jeg har måttet vende mig til det aparte udtryk, vil jeg det mindste have ene ret på det. Lene, din rejsel for hende må i sandhed være fantastisk. Siden du vil lide alle disse sjælekvaler i anledning af den komedie, du selv har startet. Men der er endnu tid til at slå kontra. Astrid, min beslutning står fast. Lene. Du er nu også rigtig pæn, Niels. Den her bit, den bliver det storartigt. Skal vi prøve med et diskret lille ægteskabeligt kys? Nu går jeg! Ja, Lene, nu går tæppe op for din store galaforestilling. Sofie, Sofie.
op folket herind. Velkommen til Stensgaard. Velkommen til Stensgaard. Tak. Så hvor pænt er det, Farsberg, at du har pyntet din indkørsel? Og vi kørte lige over en møgdynge og havde ned og masse lidt bundt smågrise. Ja, deres majestæt må undskylde, men at vi var slet ikke forberedt på den store ære. Ellers havde vi selvfølgelig arrangeret den æresbord. Bryd dem bare ikke om det, her Farsberg. Vi har fået æresporte mere end nok. Kan du huske, Fritz, dernede sydpå, hvor en gæstgiver havde en stor plakat i vinduet med indskriften: Her sælges gammelt øl og store sopianer. Velmødt, kong Frederik, med samt grevinde Danner. Og hvor vi lå. Men manden mente det jo godt. Alle danske ser med kærlighed op til Danerkongen og hans høje gemalinde. Det er nok en rigtig kammerjunker, herr Parsberg. Nå, lidt mule smørelse af til og til måde gør ingen fortræd. Vil de have snået? Ikke ind og lægge tøj. Det er småt med husrummet på Stensgård. Men de høje herskaber skal forhåbentlig få at mærke, ham med hjerterummet er der ikke noget i vejen. Vel, Niels? Nej. Det er en rigtig sød lille kone, de har, Parsberg. Ja. Vi to skal nok komme godt ud af det med hinanden. Hvor vil de så have mig hen? Den vej, det er snået. Bagefter må jeg lige løbe ned i køkkenet og se efter mad. Du her er Parsberg, og er bror til hofjægeren på Edborg. Hvorfor stillede du ikke derovre i går, da din konge kom og gjorde din storebror den her at besøge ham? Først i dag fik jeg at vide, at deres majestæt var på disse kanter. Ellers var jeg selvfølgelig. Ja, så siger vi det. Ja, men du har en sød ung kone, ser jeg. Gør I noget ved det? Ja, jeg mener, er der småkravl? Og vi har kun været gift så kort. Du har en samling oldsanger her. Forstår du dig på de dele? Nej, det var min svigerfar, som samlede. Han var helt tosset efter den slags. Du lader ikke til at vide, at studiet af vores forfædres kultur og efterlandskaber er den ædleste af alle studier. Og at din konge er lige så tosset efter den slags, som den forstandige ældre herre var. Jeg beder deres majestæt tusind gange om forladelse. Jeg var et fag. Se, du selv siger det, Farsberg. Nå, der har vi den brave Fritz. Han er min adjutant og min højre hånd for tiden. Han spytter ikke i glasset. Og han hum efter fruen til os. Men han er god nok. Nå, lad os nu komme ind og se på din museum. Det er det, vi er kommet for. Ja, vi har samlingen ovenpå. Den skulle være ret fin, siger folk, der forstår sig på de dele. Det er denne vej, deres majestæt. Han er i godt humør i dag. De skal bare lade ham snakke, og ikke lægge vægt på, hvad han serverer for dem. Det morer ham at få godt folk op at stejle. Men frem for alt, der vældig statsegrevinden. Og hun lader til at være lige til. Hvor bliver I to kanudalt? Hvad
Hvor har hun gjort af hende? Hendes nåde er inde i herskabets sovekammer og vasker landevej i støvet af sig. Hør om lidt, kommer hun herud i haven og drikker te. Hun er ikke forfærdelig ordinær. Ja, det er sådan noget, kan jo ikke regne med min dårlige smag, men jeg synes, hun er storartig. Ja, det er ligesom om, vi har kendt hinanden længe. Ja, det er jo godt det samme, bare jeg er fri for at se hende. Men mens jeg husker, er Jens Kusk parat til at være deroppe ved bordet? Det tror jeg, hun havde ordnet, Sørensen. Jo, men der er grænser for, hvad en kan overkomme. Hør, Jens er mere vant til at få kreaturer end høje herskaber. Ja, det er sådan noget, jeg må ikke blive vred. Men de dernede er så vant til, at få alting ind i skeer. Jeg er så nervøs, at jeg ryster. Hvordan i alverden skal det her dog gå? Ja, de er selv rodet dem ind i. Altså, tag dem nu sammen. Altså, om et kvarter må maden være serveret. Hvad var det for et lille pus, der smuttede ud, som om fanden var i hælene på hende? Det var bare min husjomfru. Hun er helt fra snøvsen over de høje herskabers besøg. Men jeg kan jo ikke være alle steder på én gang. Hun så nu ikke ud ret meget, den små. Nu er de vel ikke en af dem, der krydser livet af deres folk. Man skal være god med sine tjenestefolk. Det står begge parter sig bedst ved. Og tyne er der også en slags mennesker. Ja, ellers som ældre søster for den lille. Men af og til må man være lidt striks. Ellers så går det ikke. Jamen, de er sikkert gode nok. Men der er mange af de herregårdsmadammer, der har kreperet mig gevaldigt ved deres havskesmavsende væsen over for deres tyne. Men de ved selvfølgelig bedst, hvordan deres tjenestefolk skal tages. Ja, jeg gør i hvert tilfælde mit bedste. Nu bliver det serveret. Så tak skal du. Tak. Lille rare fru Parsberg. Der er noget, jeg må tale med dem om. Hans majestæt har, som de ved, en svaghed for kæmpehøje. Det er derfor, han er kommet. For at grave. Han gør kun, hvad han vil, og er ikke vant til at tænke på andre mennesker. Det må jeg så gøre for ham, som så meget andet. Nu forstår jeg meget godt, at det ikke kan være særlig morsomt for sådan en lille kone som dem at huse kongen i flere dage. Men bevares, det... Afbryd mig ikke. Jeg er vant til at se lidt af hvert i mit liv, og jeg er vant til at tage tingene, som de kommer. Altså, udgifter skal de ikke have af os. Men ulejligheden kan jeg altså ikke spare dem. Bevares, det er sådan noget. Det er da slet ingen ulejlighed. Visse vasse, far. Og kys mig for, og kys mig bag. Den lige kender vi. Nej, jeg må sætte dem ind i, hvordan det hele skal ordnes. De er en sød lille praktisk en. Hvad er de forresten født? Sørensen. Min far var proprietær, og vi var mange søskende. Når de kommer til Sjælland, så skal de besøge os på Skodsborg. Hvor Fritz og jeg mener kongen og mig, har det rigtig hyggeligt og borgerligt, sådan som vi nu kan lide det. Men det var ikke det, vi skulle snakke om nu. Det var om, hvordan vi skal ordne hele kommerset med den plads, der nu engang er. Altså, når hans majestæt har sat sig noget i hovedet, så kan ingen få ham fra det igen. I har, efter hvad jeg har set, kun 3 soveværelser. Og jeg må straks sige, at hans majestæt vil ligge ene, hvor han sover. Han er jo kongen og har store slotte. Jamen, det er sådan noget, og hans majestæt kan som sagtens få kammerjunkeren sig kamp. Og jeg mener, og mit sovekammer. Ligger I også hver for sig, så unge I er. Efter min recept hører en ung kone og en ung mand hjemme i samme køje. Hvad mener lille de? Jo. Jeg kan godt se på dem, de heller ikke er slikken efter at ligge ene, vel? Jamen, man må jo rette sig efter. Jeg kan godt se, hvad hun mener, lille de. Men ulykken er altså ikke større, end at hun og hendes mandfolk for et par nætter klemmer jer sammen i en enspænderseng. Det finder I nok selv ud af. Jo, men generer det ikke, at der dør imellem alle 3 sovekammer? Næh,
Vi lægger hans majestæt i det inderste. Jeg får det i midten. Det har aldrig generet mig at høre på et par turtelduers korn. Så for mig, gamle kone, behøver I ikke genere jer. De smiler. Sagde jeg ikke nok, de var en lille strik? Jeg tænkte bare på kaptajnen. Fritz er en strik også. Jeg mener adjutanten. Ville de forresten genere den lille Pips Sørensen, hvis vi bad? I min bevars? Nej, det var skidt sagt af mig. Men sådan en ung krigskald finder nok en sengeplads. Jeg skal heller ikke blande mig i andet end i hans majestæts og mit nattekvarter. Nå, men så er den klaret. Mange tak for te. Jeg vil lige se til min gemal. Han kan godt lide, når jeg interesserer mig lidt for hans graverier. Farvel så længe. Dem kan jeg godt lide. De er ikke så højrumpet som alle de andre herregårdsmadammer. I du gudeste! Nu revner de med et knald over det hele! Tre på gilid med åbne dør! Om mig og kammerjunkeren i en isbændeseng! Nej, nej, det går aldrig i evighed! Så kammerjunker, nu revner de med et knald! De bliver i flere dage! Fortæl mig noget, min søde pige, som jeg ikke allerede ved. Hans majestæt har forkyndt mig allerhøjst samme snøje vilje. Vi kan regne med 4 dage, før højen er gravet ud. Og i den tid er de og jeg, mand og kone. Jeg skal nok være sø imod dem. Jamen, har de tænkt på, hvad deres rigtige kone vil sige til det? Jeg har med flid undgået at tænke på mere end én kone ad gangen. Men deres substitut må vel lempeligt underrettes. Er det rigtig klog, kammerjunker? I vil risikere, at hun dør under vejet. Du har ret, denne gang som altid. Og du skal have et kys, før herskaberne kommer. Nå, der står han og kysser sin kone. Ja, det er der jo ingen, der kan forbyde ham. Men jeg er skrubsulten. Hvordan går det med ædruen? Ja, det største jeg må ikke være at spille tid på. Så håber jeg, at jeg må være mere heldig med det, jeg har at byde på. Nu skal jeg sørge for, at det bliver serveret. Louise, er det ikke en yndig kvinde? Men dig, Louise, vil jeg altid have ved min venstre side. Den kone, vi har, Karsberg, er rent usagt kernekal. Kongelig tørst. Det kniber for vi andre at følge med. Ja, du er glad for det. Hvordan går det ellers?
Storart. Sørensen, hun kan tumle dem alle sammen. Hende og grevinden er som to røde køer. Kongen skåler med hende, og kaptajnen, han er ved at lære hende med øjnene. Vil du tro? Sommetider så virker hun så livagtig, at jeg er lige ved at tro, at det er hende, der er min rigtige kone. Så var det jo godt, at jeg kom. Så jeg kan minde om, at det er mig, der er din kone. Nu skal du høre, min egen. Grevinden har forlangt at komme til at hilse på det kvindelige tyende her på gården. Specielt var fortrinelig lille husjomfru. Hun interesserer sig nemlig for tjenestepigesagen, skal jeg sige dig. Så der er ingen vej udenom, min falsom bøsse. Du må op på brædderne så om den lokale lille Sørensen og høre ros over maden. Jamen, det er jo Sørensen, der har lavet. Så lad hende tage imod rosen. Ja. Men du glemmer blot, at det for tiden er, der er dig, der er Sørensen. Nej, jeg vil ikke. Jeg vil ikke se det kvindemenneske for mine øjne. Og så, Lene, nu er ikke fanatisk. Nej, men det siger jeg dig. Nej for hende, jeg gør det ikke. Det forlanger hun sikkert heller ikke af tyne. Du skal sgu bare knikse lidt for hende. Det tager du ingen skade af. Bare det var vel overstået. Så, der har vi dem. Nu er hjertet op i livet, og lad mig få ære af dig. Nå, der har vi husets herre. Ja. Bag kun Sørensen kalde folkene i købten sammen. Tror de på den, fru Parsberg? Ja, jeg ved snart ikke. Niels er en strik af ham, men han er sød og rar alligevel. Vi har det som to turtelduer. Ikke, Niels? Jo. Men kan du lige de andre piger sammen? Ja, stik mig et kys, så iler jeg. Kanorius lader til at være slikken, ikke? Åh, hvad? Når man har sådan en sød lille kone. Ja, for min skyld skal I simpelthen ikke genere jer. Det gør kun godt at se to ægte folk, der holder af hverandre. I jeres kreds siger man, at skulle det ikke være alt for almindeligt, så bliv I bare ved med det. En skrub så af, vindspiller. Den lille stump, der står der, ser så mellem fornøjet ud. Er det deres husjomfru? Ja, det er Sørensen. Kom herhen, lille di, og hils pænt på den fremmede dame. Goddag, lille ven. Du skal ikke genere dig for mig. Jeg kan godt lide piger, der tjener ærligt på deres brød. Er det virkelig hende, der har lavet den gode mad, vi fik? Nu skal hun ikke blive kæphøj. Men jeg synes nu mere, hun ligner en lille frøken end en husjomfru. Synes I det? Det er ikke fordi, jeg er højrummet. Men i min stilling må man holde på værdigheden. Man plejer at sige deres noget til mig. Er den lille lidt sur af sig, fru Parsberg? Nej. Hun er lige så god, som hun er lang. Men hun er kommet af bedre folk, som de er gået tilbage for. Nils og jeg holder af hende, som var hun var egen. Ja, vist. Tøsen ser skam sød ud. Men jeg skulle nu ikke tro, hun er meget værd i et større hus. Og jeg forstår mig på tjenestefolk. Siden deres nåde, nu selv siger det, så vil jeg da villigt indrømme, at Sørensen har meget at lære. Men hun er god at lære, Willy, så det skal nok gå. Den kan jeg godt lide, fru Parsberg. Det er den rigtige slags, der spytter i næverne og tager fat. Midler har I ikke mange af, siger man mig, men det er heller ikke det vigtigste. De elsker deres mand og passer deres hus. Nu mangler der kun lidt småkravl, men det har nok ingen nød. Har de flere i køkkenet, fru Parsberg? Ja, her er Maren. Hun er et guds ord for landet, men ellers reelt og dygtig. Og det her, det er Mette. I har en god madmor, lille børn. Hende kan I lære meget af. Vi flitter jer på at tjene jeres herskab tro og vildt. Og tak Gud af et fremt hjerte, at han har givet jer så god en kondition. Ja, så farvel, lille Sørensen. Lad mig klappe din kind. Du ser ud til at være en sød pige. Og tænk så en gang imellem på, hvad den gamle tykke grevinde har sagt dig. Gud vær med dig. Er det vejen ud til Kæmpehøjen? Jeg må lige se, hvad herrene tager sig til. Ja, det er lige ud. Jeg må blot sige et ord til Sørensen. Ja, gør de blot det. Jeg finder selv vej.
Det er sådan noget, må så mange gange undskyld. Men hende kan man ikke nære, hun er tage på med bælvanter. Det er rødsomt. Forfærdeligt alt sammen. Men jeg har sagt, hun må sige bælgen med. Selvom jeg kunne have myrdet hende på den måde, hun talte til mig. Sådan er nok sagt. Men der er én ting, jeg ikke vil finde mig i, Sørensen. De må ikke sige Niels til min mand. Og de må ikke kysse ham. Jeg ved godt, han har de jeres her smør. Men min mand er min mand. Med alle de fejl, han har. Lad mig sige det én gang for alle. Ham kan de have lov til at beholde for mig. Men når der skal spilles komedie, så skal der bilen salt i døl. Spilles rigiderligt. For tiden forestiller jeg kammerjunker ind i parspær. Jeg kan spille min rolle, tror jeg. Men deres udgave af Sørensen er ikke overdreven livagtig. Jeg gruer for, hvordan det her det vil ende. Hvad? Nu er det værste overstået. Om et par timer er vi fri for det besøg. Gud skal lov for det. Ja, det tror de. Men hold du nu godt fast, for nu kommer der noget, de ikke kan gætte. Jeg er ikke oplagt til at gætte både just nu. Hans Majestæt har allernådigst bestemt, at han vil blive her, til han har fået den velsignede kæmpe grav gravet ud. Det vil tage mindst 4 dage. Og den lille fikse komedie var vist egentlig kun beregnet til at være en enakter. Du er styrtende. Det siger de ikke. Jo, desværre. Hvad i alverden skal vi dog gribe til? Stå ikke der og smil, så sig dog noget. Hvad i alverden skal jeg egentlig sige? Jeg har hele tiden fundet det skrubskørt med den idé med det byen roller. Ved kammerjunkeren det? Ja, men de lader ikke til at genere ham større. Jamen, hvordan? Vi kan umuligt slå om nu. Ja, vidst. Nu er kniberet. Men netop derfor må vi holde hovedet koldt og holde komedien gående. Så er det det med, hvor vi skal logere dem for natten. Ja! Hvad skal vi dog stille op med vores sølle tre soveværelser? Fuck! Vi har grevinden ordentligt. Hun er en praktisk kone. Kongen får herskabets 3 sovekammer, og herskabet kryder sammen i en enspændende seng i påklædningsværelset. Jamen, der er jo døre imellem alle 3 værelser. Jamen, det generer ikke grevinden. Det siger hun selv. Kan vi ikke se, Sørensen, at det er en ganske umulig situation? Herskabet er i øjeblikket min mand og dem. Jamen, det er ganske umuligt. Jamen, så må vi jo finde på noget andet. Jamen, hvad? Ja, naturligvis kunne jeg ligge alene i påklædningsværelset. Og så kunne herskabet få mit sovekammer. Men hvis grevinden opdager det, ja, hvad må hun så ikke tænke? Hun tror jo, at de er Sørensen. Har vi fået nogle underlige tanker om de huslige forhold på Stenskov? Ikke bare jeg dog havde gjort, som min mand bad mig om. Ja, det må de nok sige. Og nu skal de oven i købet også have de mere. Jeg har slet ingen tid til at tænke mig om. Kunne vi ikke stille 2 senge op i påklædningsværelset, og så finde os i det uundgåelige? Ja, de Karl Sørensen, skulle de og min mand? Nej, vi finder på noget andet. Ja, godt, det er for himlens skyld. Jeg har snakket med Maren Kokkepige, og jeg tror, vi kan klare middagen. Så må en anden en se, hvad der kan gøres for de fortvivlede nattekvarterer. Vi må finde ud af noget, Sørensen. Ja, det gælder om at undgå, at grevinden opdager noget. Det ville såre hende dybt. Blæse være med den, madame. Men kom, de rasende. Vi risikerer, at han lader hovedet på hugge af Parsberg for mig statsfornærmelse. I min jyste stov, det må aldrig ske. Tænk på kammerjunkerens køn i hovedet. Jeg gør, hvad jeg kan, før han får lov til at beholde det. Men hvad er der dog i vejen med dig, Lene? Det hele går jo storartet. Kan du ikke se, at nu revner det hele? Hvorfor skulle det revne netop nu? Lisa er storartet. Er du nu kommet på fornavn med hende? Ja, naturligvis. Jeg kan da ikke gå rundt og sige Sørensen til min kone. Vel? Du kan stå her og pjanke. Du har været sin frokost, at de rædsomme mennesker vil blive i flere dage. Og du har ikke sagt et ord om det til mig. Jeg må gøre dig opmærksom på, at det er majestætsfornærmelse. Og henfører kongen under betegnelsen rejsomme mennesker. Og hvordan har du tænkt dig, at det er muligt at skifte roller mellem dig og Lise netop nu?
Lise, du med din Lise. Ja, det er pinedød hende, vi må sætte vores lig til. Sig mig kort og godt. Hvad vil du gøre? Gøre? Hvad mener du? Hvordan vil du få anbragt disse rædsomme mennesker her i nat? Vi kan da ikke have dem liggende rundt om på divaner i hele huset. Nej. Det indrømmer jeg. Det har jeg ikke tænkt på. Jeg har lagt mit hoved i blød sammen med Sørensen, men det er ikke muligt at finde en blot nogenlunde brugelig udvej. Kan du måske finde en? Jeg vil have tid til at tænke mig om. Hvad så, Arsene? Men for at starte med dig selv, hvor har du tænkt dig at sove i nat? Ja, i min egen gode seng, selvfølgelig. Der ligger kongen i nat. Jamen så i din, til en forandring. Der ligger hun. Rev inden. Au, Rikke. Så er der kun Lises tilbage. Søste lille mand, du må hjælpe mig, hører du? Undskyld, Parsberg. Jeg forstyrrer dig, min lille omfavelse med deres lille husalf. Jeg forsikrer dem, herr kaptajn. Det var slet ikke. Jeg forsøgte blot at trøste jomfru Sørensen. Prøv at trøste den lille. Forklaring overflødig. Jeg er diskret. Du må forklare kaptajnen, Parsberg. Ganske overflødig. Herude, desuden har kongen pålagt mig at skaffe dem til stede. Hans majestæt er lidt utålmodig af sig. Dø og pine. Så må jeg skynde mig. Fy, lille Sørensen. Hvem skulle have troet det? At de med deres uskyldige lille ansigt kunne være sådan et stykke lille Sørensen, der står og kysser på deres frues mand og oven i købet er dus med ham. De har ganske misforstået det hele, herr kaptajn. Ja, når de siger det, så må jeg vel tro dem. Men der er ellers situationer, man har svært ved at misforstå. Men ham forstår jeg så udmærket. Og det, lille Sørensen, vil jeg straks bag at forstå, hvis de ville kun spendere et par kys på mig, som han formentlig mig ikke fik. Nej, kaptajn, de må virkelig ikke. Snak, min pige. Det gør ikke noget større, fordi en raskal klemmer dig lidt. Nej, de må virkelig ikke, jeg skal hjælpe! Hvad gode søren! Står de her og lige frem kysser din fremmed herre? Det kan nok være, hun fik benene med sig, den lille. Må tør de have sådan en køn lille hushalf i deres hjemlige rege? Jeg stoler ubetinget på Sørensen. Hvor min mand? Han er ude hos kongen. Og grevinden, nu spørger jeg. Ja, hun hviler sig lidt. Fy, de har næsten skræmt livet af min lille husjomfru. Skam dem lidt! Jeg beder min nordige så mange gange om forladelse. Må jeg kysse deres lille vige hånd? Vær så artig. Men nu må de lade mig få den igen. Hvorfor kigger de så på min hånd? Enten løber deres hånd, eller også taler den sandhed. Og så er deres nordige, der løber. Jeg forstår det, Mikke, herr kaptajn. Det er ikke mere end nogle minutter siden. Jeg så en anden hånd. Bevares, jeg har ikke været ugalant. Men det var meget lille og meget vid. Der sad også en kostbar diamantringkort på den. Kort sagt, hvis den lille vige hånd havde kunnet tale, og nu til benet havde talt sandhed om sin egne, tror jeg, den ville have sagt. Ja, hvad ved jeg? Man afgjorde ikke, Sørensen. Men nu du, min søde pige. Her, kaptajn. Hvad får jeg for at holde ren mund? Med hvad? Med de to hænders indiskretioner. De taler virkelig gåder, herr kaptajn. Ser jeg ud som et gudslam for landet? Nå, det kan de heller ikke. I opdager godt folk. Det kan blive en højst ubehagelig historie. Nej, de skal ikke være bange. Det er nogle gange min, når jeg prøver at ræge stummerne. Det sker næsten dagligt, og jeg får en vis øvelse. Hvis du altid vil være en sød pige, Lise, og giv mig de kys, som din fru ikke vil af med, godvillig, så skal jeg se, hvad jeg kan gøre for jer. Næ, der kunne komme nogen. Så, ikke så voldsk. Men det er så slemt. Nej, det vil jeg ikke sige. Godt, så prøver vi igen. Nu må de virkelig slippe mig. Nu har de fået det, de ville have, og nu er det mig, der forlanger. De har ret. Hvad forlanger de til gengæld for behagelighederne? De må sørge for, at kongen ikke bliver her i nat. Ellers bliver det hele opdaget. Lise, jeg er sikker på, at vi to kunne blive rigtig gode venner. Ja, hvis de rejser i dag, så skal jeg tænke rigtig kærligt på dem.
Nu afhænger det aldeles ikke af mig, om jeg rejser eller bliver. Det er noget, hans majestæt afgør. Det ser ikke ud til at få ham revet løs fra den fatale kæmpeøj. Og grevinden, hun er jo ikke født i går. Nu er det jo klar over, at jeres komedie hænger i en tynd tråd. Jo, men kan det blive så farlig, hvis den revner? Kongen kan jo ikke blive evindelig. Hør, der er langt til København og kongens slot. Det kender ikke vores konge, men det gør jeg. Han er uendelig trofast mod grevinden, og hun fortjener det. Man kan såre ham personligt, så brus han op. Men det er kun løs krudt. Han viser man hælder åbenbart horn. Så er det en granat, der eksploderer. Det løber mig koldt ned i ryggen. Kan de hjælpe os, herre kaptajn, så skal jeg forgylde dem fra top til tå. Er det så ikke lidt ubarmhjertigt at forlange, at jeg skal rejse? De måtte simpelthen gerne blive her for mig. Jeg liger dem. Men de kongelige, de må væk. Ellers revnerne, det ved de godt. Kan vi ikke hitte på en eller anden, så det glider? Jeg har brudt mit hoved med den sidste time. Her, jeg er selv lidt ked af, at I skal rejse. Jeg liger dem virkelig en klat. Men det går ikke. Vi må finde på noget, de og jeg, sådan at de rejser. Så skal de få alle de kys, de vil have. Det er også den pokkers kæmpe grav. Den volder hele maløren. Hvor langt med dig, jomfru? Træffer en mand og gå. Nej, du kan ikke træffe kammerjunkeren i dag. Kongen er her. Jo, det så de nye i bøg. Ja, hun har nok lyst til at tåle med kongen. Ja, er han der officer? Ja, jeg er kongens ejendant. Og står ellers ved artilleriet. Nå, er han det? Ja, der er så vores vælebrummer i. Hun er særlig kong Christian den 7. Men, det er nok over længe siden. Men, han har så de fisnes. Jo, er simpelthen. Dø og pine. Kongen må se Ole. Næste efter kæmpehøje. Ikke når han er så tosset med som veteraner. Hvor hedder jeg, kong? Ja, der ser tre af vores konge i mit tid. Og hvordan han kan løse til at se den her også, inden jeg går hen? Kongen kommer straks her. Han er lige ved at gøre klar til at grave højen ud. Hvor for en hyv, sagde hun? Ja, kæmpehøjen. Her lige neden for gården. Nå, hvad så? Hun mener, at kammerherres rovekugle er den ene for at gå. Det er ingen rovekugle. Det er en gammel gravhøj. Nå, det kan jeg nu ellers se. Ja, og den tid her, at kammerherres lige ser hoppe og hoppe graven ned der. Men, den har du altid på en rovekugle. Det kender jeg til. Hvad er født her? Det er skole at fortælle kongen. Det vil jeg da mig, Jan. Hvorfor siger der kongen med den lægtighed? Vulle, går du kun sned i køkkenet til Maren? Hun giver nok en tår øl. Så skal vi kalde af dig, når kongen kommer. Jo, det vil jeg da. Farvel så længe. Farvel. Kys mig nu, min pige. Kys mig 5 gange. Hvis Ole kan få kongen gjort klar på det, så vi to skynder os med at få kysset færdigt, inden vi skilles. Det siger de ikke! Jo, desværre. Det er den eneste udvej for jer. Ja, gudskelov da. Så skal de få 5 smækkys. 1, 2, 3, 4, 5. Jeg absenterer mig lidt, min søgepige. Hvis jeg får en hjertens kæm,
Maren! Maren, er du der? Ja, Søren. Kom lige her et øjeblik. Det kan nok være, at jomfruen brugte kysttøvet med den soldat. Det, hvad har man ellers et kysttøj til? Han var kær, var han. Men han er en grumme, fin mand. Desværre flyver han snart. Ja, så forstår jeg bare til jomfruen benytte ti. Hvor er kammerjunkerinden? Hun ser ned i mit kammers og hænger slemt med en næv. Men jeg så jo nok, det kunne holde god med den komedie. Jeg vil bede hende komme ind til mig. Ja, nu skal jeg kalde på kammerjunkerinden. Så, nu ikke sige for mig. Det skal jo gå. Det sagde han jo. Er det skrækkelige menneske gået? Tænk, den frække person, han ligefrem kyssede mig. Og det skal forestille en ejlig officer. Jeg troede, det er sådan noget kendte de ejlige officerer. Jeg har aldrig truffet nogen, der ikke ville kysse pigerne. Han ville måske også kysse Sørensen. Det er ikke alene ville han, men han gjorde det også. Og jeg vil ikke lægge skjul på, at han kysser godt. Og nu kan den frække og udsvævende person rejse land og rige rundt og fortælle, at kammerjunker inde på Stenskov har ladet sig kysse af ham. Og oven i købet synes om det. Sørensen, jeg skammer mig over hende. At det er sådan noget, kan være ganske roligt. Han har opdaget det hele. Og jeg havde aldrig givet ham mere end de 5 første kys, hvis ikke han havde forlovet at få kongen væk og klare det hele. Og det gør han. Er det sandt, Sørensen? Ja, så må de gerne kysse hele den kongelige armé. Men fortæl mig nu det alt sammen. Nå ja, vi er jo ikke klar endnu. Vi må være tålmodige. Men jeg er bombe sikker på, at det går. Så sandt som han er en rigtig artillerist. Ja, lad os bede til det. Jeg var lige ved at opgive det hele. Det skal man aldrig gøre. Men jeg må hellere tænke på aftensmaden for alle tilfældes skyld. Men hør lige her. Det er sådan noget, kan da godt gå ind og hvile dem lidt. Det trækker jeg med Gud også til. Jeg er ganske snorens. Det tager tid at få dem samlet, deres majestæt. Men jeg har givet min forvalter besked. Nu skal der graves. Og som jeg sagde deroppe, mellem alt gravelset. Det vil tage mindst 4 dage, inden vi får set, hvad den høj indeholder. Jeg bliver her hos jer så længe. Det er en stor ære, deres majestæt vil vise mit ringehus. Desværre er det mig umuligt at byde de høje herskaber, de bekvemmelige her, som allerhøjst samme er vant til. Jeg forlanger ingen bekvemmelighed her. Efter slaget ved Isted, hvor jeg kæmpede med min tabre her, sov jeg i en lade på halm. Jeg har spist muggen brød og drukket sort øl med mine landsoldater. Og hvad så bliver ikke på mig? Men hendes nåde, grevinden? Ja, hende finder jeg nok en køjeplads til.
Louise er ikke storagtig og følger mig gerne. Den er tykt og tyndt. Jo, men jeg mener blot, at efter hvad jeg render, sagde hendes noget, at hans majestæt havde anmeldt ankomst hos greven på Ørneborg. Og lensgreven venter sikkert de højere herskaber med svide og stor modtagelse. Ja, gik med det. Det er sådan, kan vente. Nu har jeg besluttet at blive her og grave den høj ud. Og så bliver jeg her. Jeg er da for fanden konge i mit eget land. Er der nogensinde gravet i den høj før? Ikke så vidt jeg ved. Ja, så meget desto værre. Så er der noget at grave efter. Kan du ikke se det ophøjde i, at din konge søger til bunds i Færlandets skjulte gemmer og drager oldsager frem i solens lys? Ja, det kan du åbenbart ikke. Du er lige så stor en kvaptost som dine statsfæller. Tværtimod, deres majestæt. Jeg er dybt interesseret. Jeg stod blot og tænkte. Lad være med det, Parsberg. Det ligger vist over dine evner. Ja, ser du. Der er ikke noget så herligt som at grave i sådan en nærværdig gammel kæmpehøj. Ja, du ved, hvor tungt vort folks vel hviler på vores skuldre. Vi har frivilligt givet vort folk frihedens kostelige gave. Folkets kærlighed er min styrke. Men de er snart inde på rigsdagen, ligger og kævles, og mine ministre kommer og går som sømænd på en havnekippe. Når det så bliver mig alt for brugt, så tager jeg min spade og graver i Færlandets elskede jord. Væb som det er med mine sønner, styre og blod. Hvad er det for en gammel nissefar, der står der og glor? Det er gamle Volle Havum. Han er over de 90, men en grumme, klog gammel mand, som er barnefødt her på egnen. Og han vil beskæ om en del. Far lille, kom kun nærmere og lad os se på det. Kom bare nærmere, Volle. Hvordan? Er du kommet hjemme? Hvad skulle du så? Tal med at komme med jungeren med helt ned til vores. Men så de jo god til, at kongen han var. Det passer godt nok, Volle. Det er hans majestæt, hvor konge er en højere person, som du ser der. Jo, det er kunstigt. Det ville jeg da have forsvaret. For så jeg kom med jungeren her sovet. Jeg mindes, dengang jeg stod ved Malisen i København. Hvor kong? Som en lille klein mand, med en stor trækant på sit hoved, og med mange officerer omkring sig. Ja, at det er lige skivt. Kom nærmere, far lille. Hvad vil han? Hvordan, herre kong? Jeg har hørt til, herre kong, for det er grav i. Særligt kom herres rovkål. Og det forandrer mig til, at nu giver grav i langt gammel dynge. Det her ser du, Parsberg. Hvor uoplyst almuen er, trods alt denne grundviske skvatter. Ved du ikke, far lille, hvad en kæmpe høj er for noget? Så skal din konge fortælle dig det. Det er en, som jeg kender det. Men han er vist med, at jeg kender den her rovkål uden for at gå. Hvad skal jeg sige? Jeg har selv med helt kosten op. Nå, så det har du. Så har du måske også været med til at sætte de sten. Der står i kreds oppe på toppen. Jo, det kan jeg kun drygt mig nu. Jeg sværer endnu, hvad jeg tænker. Når jeg mindes det slaveri. Men jeg tror bestemt, du husker fejl, lille far. Nej, det mener man ikke. Og jeg selv med her, hvor særligt kom herres. Lige siger hoppe, ni i kul. Og du vil have mig til at tro på, at højen er kastet op over en død krikke. Nej, jeg har det så. Hvad kunne du gøre det? Den gang vi går, den bliver sådan ned. Det her ser du, Parsberg. Og hvor uvigende almuen er. Den kæmpe høj er mere end 1000 år, far lille. Nå, så skulle jeg være 10 gange så gammel, som min kirke selv viser. Så er jeg født i hus. I en ene for at gå. Og dengang overborgen, der var jeg jord, de hurtig kuglen nu er, så slår jeg som en pandekarl. Tør du bande på det? Læse til, du rigt, jeg skal være. Og hvis en ting som en hjertetog, så er der et par gamle folk i sov. De skal nok bedyre, at jeg så.
og det skal nok vise. Men det er så sikkert, som om man ikke kan. Forsberg! Hvad fanden skal den svindel til? Din idiot, der ikke ved besked med det, som en vær udsøgtsbundet i sommerlager til at vide. Eller du vidste det måske. Hvorfor fanden har du så ikke fortalt mig det? Det er betænkeligt nær ved majestæt fornærmelse, min gode. Og det kunne koste dig din hals, hvis du ikke havde en nådig konge. Nu kan du nøjes med forvisning til Christiansø. Men videre skal du, og alle med dig, at nok elsker kongen af Danmark sine undersåtter, men forlanger at holdes i ære. Din ærkeidiot. Det er ikke noget sundt at tage på vej for, herre kong. Her kommer Junker Vismuskin bag. Hold mund, gamle! Nu. Hvad har du at sige til dit forsvar, Forsberg? Ja, Volle har allerede sagt det. Jeg vidste ikke bedre. Højen var, da vi købte gården af min svigerfar. Hvad hed han? Min svigerfar var kammerherr Stahl von Stahlberg. Ja, der har vi skandalen. Jeg har altid hørt, at den kammerherr var noget til en stil. Jo, det mente vi alle. Men hvad vil man også om, at han var jakkegård? Forsberg har lavet en slem skandale. Her har jeg været lige ved at grave i en gammel rågkulde, hvor et hors er gravet ned, og som var pyntet op eller til ærterdekoration, som kæmpehøj. Ja, tænk, når de fordømte blade får fat i den historie. Kongemagten er jo totalt blameret. Men hvor er ved deres majestæt, at det ikke virkelig er en kæmpehøj? Den ser meget sandsynlig ud. Ja, tak skal du have. Det er jo netop det kriminelle ved svindel. Men den gamle nissefar der har selv fortalt mig, at han har været med til at kaste den op. Og der er flere viner her i sognet. Ikke du, gamle? Jo, men jeg forstår ikke noget, hvorfor jeg kun kan løbe så galhovedet over den smule. Et ord mellem os, deres majestæt. Ja, ti om du vil. Ja, I to andre kan fjerne jer. Ja, hvad var det så, Fritz? I al underdanighed. Synes jeg ikke, det er årsag til for at tage dette så alvorligt. Nå, så det synes du ikke. Kan du ikke se, at jeg er totalt blameret? Tværtimod. Med en smule behændighed og lidt smørelse kan den hele historie vendes til og blive en uddelt anerkendelse i deres majestæts indsigt i arkeologiske emner. Nu ligger du mig for højt, Vildan. Det må du forklare. Jo, se deres majestæt. Med en spetedaler og et par skarpe kongeord, som det vil være let for deres majestæt at forme. Stopper vi munden på gamle Ole, Presberg skal sgu nok vogte sig for, at historien kommer ud. Navn, hvis det betyder, om at det kan få ubehagelige følger for ham. Ja, det kan jeg selv regne ud. Men hvor bliver æren af? Indtil det er lettere. Deres majestæt siger selv til grevinden, og i øvrigt, hvor vi kommer frem. Deres majestæt vil til at grave i den såkaldte kæmpehøj. Men straks opdage, at det drejer sig om et falsum. Bravo, Fritz. Er det ikke det, jeg altid har sagt? Nu burde det være min store visir. Og de gamle skallepander i ministerierne burde ryge til Bloksbjerg i kompagni. Ja, det er godt nok alt sammen, Fritz. Jeg ved allerede alt, hvad jeg vil sige. Har du en specie på det? Tak. Ja, den stikker jeg næssefar. Og du, min brave Fritz, fra dags dato er du kongelig kammerherre. Hej, tak og hjerteligt for den ufortjente nåde. Ja, få så de to sønner herhen. Det vil deres majestæt. Den gamle først. Hans majestæt vil tale med dem. Hvad er der her, konge? Ser du, gamle? Du har vel lært i dit lange liv, at kongen er vor herres stedfortræder her på jorden. Og at han derfor også ved det meste, om ikke alt, ikke sagt. Jo, nu er det så over, præster. Jeg er blevet konfirmeret. Og gamle Ole holder på sin barnelærdom, ikke sagt. Åh, jeg skal være herlig. Jeg tvivler ikke her noget. Men, jeg er kun en gammel fattigstøje. Du er en brav gammel mand, er du. Og du skal vide, at din konge straks havde set, at det ikke drejer sig om en kæmpehøj. Ja, når vi er over for dig,
som vi vidste var barnefødt her på egnen, hævdede det modsatte. Så var det for at prøve din sandruhed. Du bestod prøven, gamle. Derfor skal du have din konges anerkendelse. Og en speciedatter. Gå nu hjem og se dine kære, at du har set din konge, og at han var der i hul og nøje. Og at du har erfaret, at din konge skal ingen prøve at dreje en knap. Har du forstået os? Nå, en så må jeg forstå. Men det forstår. Ja, det er en god spis, jeg lader. Og den falder en tærsdag. Her kongen, han deler og spiller ud. Men det er ikke lykket, sagde vi her. Og nu skal jeg kongen have så meget mandeslov, tak. Og farvel. Fritz! Nå, Harsberg, hvor du klar. Jeg vil ikke se det skinhellige fjæs, han rimeligvis stiller op, når du udlægger dagens tekst for ham. Nej, Fritz. Det er jævne folk. Det er mine folk. Det går mere og mere op for mig for hver dag, der går. Nå, snak du nu med fyren. Her vil jeg ikke være længere. Og se her for at pakke vores klude sammen. Vi kører så snart vi har fået noget i til aften. Det vil sikkert være pige fra herskabene her på gården. Ja, det kan godt være. Det må de finde sig i. Desuden kan jeg ikke godt snyde lenskreven på Ørneborg. Der venter min kone og mig. Den her skal man rent glemme. Det her kan du bare se. Vi må selv have det hele i hovedet. Nå, snak du nu med fyren. Det vil deres majestæt. Harsberg, kom lige med mig. Så, nu er den gruelig galt. Er det ikke også, at fik stoppet munden på det gamle vrøvl til Volde? Det skal de sgu ikke være kæde af. Tværtimod, det var jo svinehæld for den. Ja, det vil jeg nok sige. Hans majestæt var jo rasende. Det er fordi, de ikke kender ham. Jeg der om ham hver dag, med bager. Os to kender ikke personligt hinanden, kammerjunker, og de er for tiden min vært. Jeg vil ikke såre dem, men det er min pligt at meddele dem, at hans majestæt hele tiden har vidst, at det var et svind med den kæmpe høj, og blot ville afsløre svindel af ren videnskabelig interesse. Har de forstået mig, kammerjunker? Ja, jeg er bange for, jeg mener, nej, jeg har ikke begrebet pind af det hele. Så skal jeg give dem et godt råd. De skal henvende dem til Sørensen. Forstå mig ret, den rigtige Sørensen. Hun ville kunne forklare det hele. Kaptajnen mener? At Sørensen og jeg har forstået, at Kæmpehøjen er ikke den eneste svindel her på gården. Jeg har ligget såret deres søge lille frue. Altså en rigtig fru Parsberg. Ved at ikke gå ind på en ikke særlig vellykket komedie. Sørensen har altså snæret af skole. De kender vist alligevel ikke deres Sørensen rigtigt. Selvfølgelig har hun ikke snæret. De fine damer kender ikke grevinden. Hun er god nok. Og jeg vidste, hvor vi har været henne. Med kongevæsen, hvis hun ikke har været der og støttet ham. Nå, skidt. Jeg har jo heller ikke denne sag. Hold lige ren mund med Kæmpehøjen. Hold lige ren mund med deres kones komedie. Men jeg tester over. Det er mest for Sørensens skyld. Vil herskaberne tage afsted nu til aften? Ja, så snart de er blevet fået af. Og hvad er de glade for det? Ellers risikerer vi, at grevinden opdager svinden. Hun er nemlig ikke født i går. Nu forstår de mig altså. Kom, junker. Fuldkommen, herr kaptajn. Thank you.
udmærket middag, søde lille fru Parsberg. Ja, lille Di, nu skal vi så til at trille videre. Er jeg længst allerede efter at komme hjem til Fredensborg og sove i min egen seng. Og for jer er det gode ved det jo, at nu kan I også gå til køjs i jeres egen. Ellers var jeg sådan gerne blevet et par dage til. De er en flink lille kone. Helt anderledes end de højrumpede herregårdsmadammer, jeg ellers kommer ud for. Hvad var det nu, de hed, før de blev gift? Sørensen, jeg skal sige, det er slået. Jeg er sådan en slags misalliance. Tænk, ja, det er jeg som mand også. Og det er en, der kan klodse noget. Nu generer der mig ikke så meget mere, men det var drøjt i begyndelsen. Alle de tossede kællinger skulle bare vide, hvad land og rige skylder mig. Nå, fanden i vold med den politik. Det hænger mig langt ud af halsen. Lad os hellere tale lidt om dem. Hvad var deres far? Jeg er født på landet, og den landlige husførelse har altid interesseret mig voldsomt. Men at skulle passe et hus som her, der ikke er helt lille, det er sådan noget, jeg kan tro, det kan have sine vanskeligheder. Men på den anden side... Naturligvis. Men det var lidt om dem selv, jeg gerne ville vide nærmere. Jeg har for skik at interessere mig for de folk, jeg kom til at synes godt om. Hvordan har de fisket deres mand? For ærligt talt. Han hører jeg med en helt anden sfære end de. Han er måske meget rar. Kælen, det er han i hvert fald. Det ser man straks. Men jeg kan dårligt parre jer to sammen. Og de lader nu heller ikke ligefrem til at være dødeligt forelsket i ham. Hvor vi deres noget hen? Her elsker min mand. Har vi er så lykkelige med hinanden, som nogen kan være? Bevares. Det tror jeg gerne. Han kan jo have skjulte fortrin. Men hvordan fik de, som er jævne forældre, fat på en kammerjunker? Ja, hvordan går det til, når en pige finder en mand og bliver gift med ham? Ja, det kan gå til på mange måder. I de højere kredse er det som regel forældrene, der bestemmer. Der er de mange karikaturer af ægteskaber, man møder der. Men er pigen af jævne forældre, så plejer sagen at blive indledt på en mere naturlig måde. Man kalder det umoralsk. Jeg for min part vil nu sige, det andet er meget mere umoralsk. Et ved jeg altfalds. I de sidste tilfælde kommer umoralen før, og i de første bagefter. Det er nu min filosofi, og jeg har mine erfaringer for det. Hans Majestæt vil tale med deres nøje. Måske deres nøje kunde. Nu kommer jeg med det samme. Gud vil se den, kaptajn, fordi de kom. Vil I tro, det var lige ved at revne i sidste øjeblik. Hvordan det? Jo, grevinden ville til bunds i mine familieforhold. Og der var jeg jo rigtig ude på mosegrund. Ja, den er gruelig gal. Netop nu. Det må absolut forhindres. Nu har jeg det. Gå ned i haven og pluk en stor buket roser til afsked. Vognen må straks være her. Så slipper de for vige og forhør. Hvordan vil en mand så dog an med at få deres hoved? Der er ikke den situation, de ikke kan klare. Det er måske kun fordi de, Lise, vil ikke inspirere noget på mig. Hvad de dog kan sige. Nå, men nu skynder jeg mig ned i haven, inden hun kommer igen og fritter mig ud om, hvordan jeg fik fat i kammeren. Ja, skynd nu endelig. Ja, hviler. Gud for en dejlig pige. Og ben i næsen har hun også. Hun skal nok klare sig. Så, nu må den vogn der for pokker snart være her. Jeg kan godt forstå, Parsberg, at de gerne vil af med os, men de burde ikke vise det alt for tydeligt. Ja, det vil jeg nok sige. Kongen var jo så vred som en slagter over for mig. Hvad kan jeg da gøre for, at min svigerfar, det gamle asen, har gravet sit gamle ø ned i en rorkugle? Hvad de glad for det? Og glem ikke Ole med en god drikkeskilling. Det er ham, de kan takke for, at den var klaret. Og sig så til deres lille søde kone. At så det nummer må hun ikke prøve på, Tia. Hils hende desuden af bøls for mig. Og sig, at hvis jeg kyste hende lidt, var det blot fordi, jeg er ude på en rekognoscering for min øverste krigsherre. Det må være en acceptabel undskyld. Bevar sig, kaptajn. Alt forladt. Det får sikkert vanskeligere ved at erhverve absolution for de talrige venlige herrer. For deres kones substitut. Nå,
Der har vi herskaberne. Hvor fanden bliver den drønner der med vognen, Fritz? Og jeg vil særlig ikke vente længere. Se, hvor han står og glor. Det er en øjer. Ja, det er dig, jeg mener, Horsberg. Så. Jeg synes nu, vi skulle takke kammerjunkeren for den pæne modtagelse. Både han og hans søde lille kone har gjort deres bedste og mudt på alt, hvad huset formåede. Ja, nu vil jeg takke dem, hvis du synes. Jeg er en øj, og jeg gør mig ikke den ulejlighed at søge og skjule det. Er det nu noget at blive så altereret over? Herregud, den ene stendynge ligner jo præcis den anden. Og det kan da være også revnende ligegyldigt, hvem der har slæbt stenene sammen, og hvornår de har gjort det. I fruentæmmer har lige så lidt forstand på vores dyrebare oldtidsminder, som den øjer der. Så, det kunne man sætte sig ud over. Men er den gamle idiot, din svigerfar, hvor der har haft så meget pietet, at han havde ladet være at rejse den jammerlige teaterkulisse over et kadaver af et uslidt øj. Det kalder jeg for en fornærmelse mod Færlandet og dets arkeologiske videnskab. Manden var måske en jævn mand, og man skal lade de døde hvile i fred. En jævn mand? Nå ja, der er nogen betydelige kammerherrer, var Stahl von Stahlberg ikke. Ja, deres majestæt må undskylde, men hvis deres majestæt havde spurgt mig, så ville jeg ikke have lagt skjul på, at min svigerfar var lidt til en side. Deres svigerfar siger de her Parsberg. Han hed da ikke Stahl von Stahlberg. Nej, vil man se, der kommer det søde lille menneske med favnen fuld af de dejligste roser. Og den skønneste af deres lille kære ansigt. Og det er alle sammen til mig. Ja, det er det mindste, vi kunne gøre for deres nåde. Nu vil de så pludselig have bestemt det for at rejse. Jeg var som gerne blevet i 8 dage, men hans majestæt må afsted. Det er de sædvanlige regeringspligter. En konge er jo sit folks tjener. Men dem skal jeg huske. Det er sjældent, man træffer så sød en lille kone som dem. Men vi passer nok sammen, fordi vi begge kommer fra middelstanden. Jeg er jo født Rasmussen, og de er født Sørensen. Ja, det er jeg. Altså, Sørensen og Rasmussen. Når de kommer til København, så skal vi to en tur i Tivoli, hvor jeg altid mindes min ungdomstid. Ja, lille frue.
og så stikker vi af. Deres mand troede, han ejede en anseelig kæmpehøj og var lige ved at nærme. Men jeg opdagede straks, at det hele var en svindel af hans svigerfar, den forrygte kammerherr. Svigerfar? Er det deres anden kone, Parsberg? Nej, jeg har aldrig haft mere end min lille søde kone, som står der. Jamen, lille de, så må de jo være... Deres far jo have været... Så må deres far jo have været kammerherre. Og jeg har aldrig hørt om nogen kammerherre Sørensen. Har du, Fritz? Så urevnligt, i sidste øjeblik. Næh, en kammerherre Sørensen har vi endnu ikke drevet det til. At den forrygte kærlighed kommer her von Stahlberg. Ja, de må undskylde, lille frue, men gal som en marshare, det var han. Men det kan de jo ikke gøre for. Nå, nu må vi afsted, Louise. Nu forstår jeg ikke et ord af det hele. De sagde jo lige for nylig, lille de, at de var født Sørensen. Kammerherre Stahl var min stedfar. Min mor var gift 2 gange. Min rigtige far var kun kammerråd. Og nu forstår jeg det hele. Jeg kunne da heller ikke tro, at de var dig, der er en forrygt kammerherre. Deres nåde, hans majestæt venter, og hesten er ved at være urolig. Jeg skal komme med det samme. Og kaptajn Fritz, vil de sørge for mine blomster? Er de ikke yndige? Og nu skal de have så mange tak, lille frue. Det har været en dejlig dag. De husker at besøge os, når de kommer til København. Ja. Sørensen og alle Sørensen, dem skal alle gemme. Jeg kunne have været knust af for den med stedfæren. Det var min særlig godt klar. Et kys, det allersidste, for på Fredensborg ser vi dem nok ikke. Fester på. De knuser alle roserne. Hvad er de voldsk. Men jeg liger dem. De er kære, er de. Jeg liger også dem, Lise. Nu må du virkelig komme, Lise. Herskaberne er ved at tage afsted. Nej, nu er der ikke noget, der hedder Lise. Nu går tæppet for den komedie. For dem, kammerjunker, er og bliver jeg Sørensen. Thank you.
Det er vores chauffør. Hermed siger vi mange tak for publikums venlige bifald, og vi håber, at I har syntes om det, og hvis I ikke har, så lad os høre det, og hvis I har det, så bred det lidt ud, så vi kan få lige så stort publikum til næste aften. Men hermed mange tak for i aften. Tak. Thank you.